Como es mejor ahí, a ti que sea. Como es mejor ahí, a ti que sea. Te va a casa. Han hun tykke ting. Bliver du også lige herhen, hvor de kan se jer? Ja, de vil så gerne se jer. Ja, de vil så gerne se jer. Skal vi lige præsentere jer? Skal vi ind og se herinde i bag? Det kan være lidt svært at se deres halsbåndfarve, fordi at den bliver lidt beskidt. Kan I se, der allerede er en beskidt herude? Men det her, det er pink. Det er pink. Jeg tror, vi kalder hende pink. Hvad kalder vi dig? Vi kalder dig for sort. Sort. Ja. Hvem har vi her, der står tykker på et eller andet? Lilla. Lilla. Og her har vi lyserød. Det kan man ikke se. Det hedder nærmest beskidtbrun. Men hun er altså lyserød. Lyserød. Hvem har vi her? Mørkeblå. Eller bare blå måske. Blå. Ja. Og hvad sidder jeg ovenpå? Sidder jeg ovenpå noget? Måske sidder jeg ovenpå dig. Lysergrøn. Lysergrøn. Nu kan jeg ikke helt huske, hvad jeg har haft fremme. Nu siger vi dem alle sammen. Det var pink. Dig har vi haft fremme. Ja, hvem har vi her? Grå. Grå. Ja. Hvem har vi her? Sort igen. Sort. Og her en lille bitte en. Lyserblå. Og dig? Hvad hedder du? Du hedder pink. Har vi haft dem alle sammen? Og igen her. Rød. Rød. Ja. Er det spændende? Hvad? Der er bamser, og der er tykke ting. Ja, der er bamser, og der er tykke ting. Det er første gang, at de har været rigtig herude. De har kigget herude, og de har stået nogle gange sådan i et lille bur herover. Men det er første gang, at de er rigtig herude. Så det vil sige, at det jeg vil opleve lige nu, det er godt nok meget interesseret i de her tykke ting, der ligger fra de tidligere valpe, der var ude at lege. De lidt større valpe. Men det vi vil opleve, det er, at de jo kan gå lidt langt ud her. Jeg kan se en valp derovre. Jeg ved ikke, om I kan se den derovre ved tunnelen der. Man kan sådan se på dens hale, at den er nede, hvor den tænker, det er lidt uhyggeligt. Men I skal også tænke, at de ved ingenting om det her rum. Den eneste måde, de kan finde ud af, om det er et godt sted at være, det er faktisk at have udgangspunkt i, hvordan jeg har. Og så er det så vigtigt, at jeg ikke får min lidenhed og tænker, når det er også synd. Og når jeg siger det her, så gælder det faktisk med alle ting. Det kunne også være, at jeg skulle trække hår ud af ørerne på min hund, og den tænkte, hvad fint er det for en følelse. Så det er super vigtigt, at jeg ikke kopierer valpens stressfølelse, angstfølelse, frustrationsfølelse, men at jeg holder fast i, at det er mig, der er lederen. Og eftersom jeg er lederen, så er det mig, der ved bedre. Og så skal jeg altså holde fast i mit udtryk og blive ved med at have det sjovt, selvom den måske midlertidigt lige er lidt bange, eller lidt usikker eller stresset. Det er at være en god leder. Ikke også? Ja. Men som vi kan se, så er der nogle af valpene her, som bare synes, at selvom det er første gang, de er ude, at det faktisk er skide sjovt. Det er selvfølgelig rart og nemt for ejerne, at deres hund er født sådan lidt måske endda, vi kan kalde overdrevet optimistisk, fordi at havde det været ulveunger, så var det faktisk ikke meningen, at de bare sådan skulle ture og gå ud i verden alene. Men okay, det er så heller ikke mange meter, vi snakker om her. Så, men hvis hunden ikke er bange for en eller anden lyd eller et eller andet sted, jamen tillykke med det. Men hvis den er, så skal I bare huske, at det er jer, der er de voksne. Også selvom man måske kun er 10 år, så man er stadigvæk 10 år ældre end hunden. Og så skal man bruge sin egen viden og mærke efter. Er det her farligt? Nej. Så når nu vi ved, det ikke er farligt, og valpen siger, jeg tør ikke at være her. Hvad skal vi så gøre? Så skal vi blive her. Og vi bliver sættende på det sted, hvor den ikke kan lide at være, indtil den har fået det bedre. Og så kan vi gå hjem. Og hvad så? Hvordan får vi den til at få det bedre? Det gør vi ved at have fokus på os selv og sige, nej, hvor jeg synes, det er sjovt. Jo, det er så sjovt at være herude. Det er så sjovt. Man kan måske da have en bamse med at lege med. Jeg synes, det er så sjovt at være herude. Eller med andre ord. Kom her, vi kan se dig. Jamen, det var meget spændende det andet, Jørgen. Men det var faktisk det meningen. Eller man kunne synge en sang. Og have det rigtig, rigtig godt. Ikke også? Jo. Eller fortæl en glad historie. Ikke en trist historie. Men det vigtige er, også lige nu her for eksempel, det jeg lige gjorde, det var, at den havde noget skidt i øjenkrogen. Det har de altså et par gange om dagen. Det er helt naturligt. Så tog jeg sådan med min negl og min finger og tog fat i det. Det kan da godt være, at den her valp synes, på det ene side, det var et irriterende tidspunkt, for det var lige i gang med noget andet, at jeg besluttede at fastholde den og pisse snavs ud af øjenkrogen.
Men det kan også bare være, at den måske bliver lidt bange, fordi den tænker, hvorfor putter du fingrene næsten ind i øjnene på mig? Det er vigtigt, at jeg skal vide, det gør ikke ondt. Det er noget, den har brug for at lære, og derfor så bliver jeg simpelthen ved med at gøre det, også selvom den protesterer. Det er ikke sådan, at jeg skynder mig helt vildt, hvis den protesterer. Det er nærmest omvendt, så bliver jeg simpelthen lidt kunstig i den situation der, indtil at den ligesom udstråler, ligesom den gør nu. Jamen, jeg har accepteret, at du fastholder mig. Jeg har accepteret, at du piller mig i øjnene. Den her anden valg, den er ved at gøre sådan noget hundenåde. Den var simpelthen lige ved at tage ved min hånd med fingrene. Med munden. Den var ved at tage ved min hånd med sin mund. Det er altså en naturlig adfærd i hundeverdenen, men det går bare ikke, når de kommer hjem til os. Så når den nu gør det, som I kan se her, hvis den tager ved mine fingre, så giver jeg den altså en ubehag. Så er der nogen, der siger, det var da synd. Nu kan den ikke lide dig. Nej, det der er pointen, det er, nu kan den ikke lide at bide i fingeren. Hvis nu det var første gang, den prøvede det, så er det ikke sikkert, at den har lært, at den ikke skal gøre det igen. Der skal nok nogle gange til, inden den finder ud af, at det der grimme bid, der kom på hovedet, det kom, fordi du havde fingrene inde i munden. Nå, skal man sige efter nogle gange. Det vil sige, at når jeg putter fingrene ind i munden, så sker det. Så forvent, at I skal gøre det nogle gange. Det bid, jeg gav den som en negativ oplevelse, nu får den her det også lige, som en negativ oplevelse af at have min hånd i munden, det var en styrke i den høje ende. Det er nærmest umuligt at vide, om man trykker hårdt eller blødt. Vi så i hvert fald, at valden skreg og løb, hvilket betyder, at det var en negativ oplevelse. Men bliver den ikke bange for mig? Nej, det gør den ikke, fordi der er så mange gode øjeblikke sammen med mig. Så den, det er ikke sådan, at den bærer nag. Men jeg håber, at den efterhånden finder ud af, at det sker, når du putter de der ind i munden. Ja, det sker. Du må gerne slikke på dem, men du må ikke bide i. Men var det en for hård styrke? Det var i hvert fald i nok, skal vi ikke kalde det sådan, det var sådan, måske næsten i overkanten, men det var nok. Hvad så, hvis jeg bider for lidt, når I gør det? Jamen, så synes den faktisk, nu gør den her valg det også. Så nu trykkede jeg det, jeg troede var nok. Kunne I se, det var det ikke? Fordi den gjorde det med det samme igen. Det var et godt eksempel, det her. Det var godt skat. I lader også mærke til, at den her valg ikke er bange for mig, selvom at det jo i virkeligheden var mig, der gjorde det. Altså det grimme. Men det kan være lidt svært at forstå. Hvis jeg blander mig udenom det ved, at det kun er min hånd, der gør det, men jeg har ingen attitude, jeg er ikke sur, jeg siger ikke nej, så er det faktisk sådan, at valden ikke helt kan forstå, at det var mig. Nu skal jeg lige for blå igen. At det var mig. Valden tror simpelthen, at det var situationen, der var ubehagelig. Altså fingrene i munden, der gjorde ondt i numsen, plejer vi nogle gange at sige. Jeg ved ikke, om det er for svært at forstå. Men hvis I kan sørge for, at I får en snært af ubehag, når de bider jer, men helt uden at I på nogen måde viser aggressivitet eller siger noget med jeres mund, så tror valpen, at det var fingrene i munden, der gjorde ondt i hovedet eller røven, eller hvor det var i beden henne. Sådan er det bare. Vil det sige, at den aldrig opdager, at det er mig, der faktisk giver den et tryk, når den bider mig i fingrene? Nej, det kan godt være, at den nogle gange ser min hånd, men den kigger også op i mit ansigt og på resten af min krop og ser, at jeg er super venlig og neutral. Så det driller lidt dens hjerne og siger, så er det nok ikke hende alligevel. Og det har noget med at gøre, at hunde aldrig bliver sure på hinanden uden at vise det. Så når jeg ikke viser det, så kan den ikke forstå, at jeg er sur, men det er jeg jo øvrigt heller ikke. Kan I se her igen, at de er kommet i en alder, hvor de putter fingrene i munden? Det tryk, jeg gav den valg hen over ribbenene lige før her, det er noget hårdere, end I tror. Jeg bruger fingerspidserne. Det er meget vigtigt. Jeg bruger fingerspidserne. Og jeg trykker hårdere, end I tror. Pivet, de siger, fortæller mere om, hvor forskrækket det bliver, end hvor ondt det gør. Så de kan godt pive, selvom det overhovedet ikke gør ondt. Der er også nogen, der spørger, er det vigtigt, at det gør ondt? Nej, det er vigtigt, at valpen føler det ubehageligt, så den fravælger at gentage det. Prøv at høre.
Det er fint, lyseblå. Du må godt lægge og tykke i den der. Men kan du ikke tykke i den herhenne, hvor de kan se dig? Der var den. Det var din. Ja, så ligger der og tykke i den. Ja. Kom herud. Ja. Kan du ikke også have sådan en tykke i den? Er den ikke god, eller hvad? Nå. Jeg tror, jeg vil prøve at se, om jeg kan finde den lidt tættere på. Nogle af de er optaget af tykke ting. De er jo ikke så livlige i den her alder, som de bliver. De bliver altså noget livligere, når de får endnu mere kropskontrol, og at deres syn bliver endnu mere udviklet. Men det går absolut hurtigt fremad nu. Og det er Lulus valpe. De er 5 uger gammel. Og vi har vist tidligere snakket om, at de lever af at spise barf, hakket kød. Det er det eneste, de får. De får aldrig tørkost. Hvorfor får de ikke tørkost? Fordi det er noget, en fabrik har opfundet for en 30-40 år siden. For at komme af med alt det, de ikke kan sælge til mennesker. Og i tørkosten er der rigtig mange ting, som hunde i naturen, ulve i naturen aldrig vil spise. Det vil sige, at der er masser af grøntsager og kornprodukter og kulhydrater generelt. Og det er ikke sådan en slags dyr, det her. Det her det er et rovdyr, som er født til at leve af dyr. De slår ihjel og æder, råber stop. Og det er deres kost. Og det kan man gøre. Altså man kan fodre dem naturligt ved at fodre dem, som naturen vil gøre. Og derved så undgår vi alle former for livsstilssygdomme. Det de spiser her, det er sådan lidt forskelligt her. Der ligger her lidt på gulvet. Der ligger faktisk nogle godbider lavet af noget kylling. Og så ligger der noget okse, og så ligger der noget gris. Vi skal nok vise jer, når I kommer. Jeg går ind i billedet der med dig. Når I kommer til undervisningsdagen, skal vi nok vise jer, hvad for nogle ting, der er gode her i starten. De ting, der er med på videoen her, dem kan de faktisk allerede nu tykke og få lidt ned i maven. Hver gang de får lidt ned i maven, så skal de skide i den anden ende. Så prøv at undgå at lade dem få godbider og tykke ting, de kan sluge, synke mange gange om dagen. Fordi at så kan I ikke holde styr på, hvornår de skal skide, så skider de hele tiden. Så i virkeligheden, så giver vi dem mad. 2 gange om dagen skal I give dem mad, når de kommer hjem. Altså barf. Alt det, de kan spise 2 gange om dagen i 10 minutter. Og så imellem de 2 måltider kan I give dem en tykke ting, som de kan spise og sluge. Heroppe i min bøtte, nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde dem her. Der ligger der, jeg giver lige 2 eksempler her på nogle hårde tykke ting. Den ene det er en oksepenis, og den anden det er noget hovedhud. Det er simpelthen så hårdt, at selv en voksen hund har svært ved at tygge det. Men de hårde tykke ting, som vi kalder dem, de må ligge fremme permanent. Fordi dem kan valpen simpelthen ikke sluge stykker af. I hvert fald så lidt, at det ikke skaber en lort. Hvorimod de ting, de har nu, som smager skønt, dem kan de altså bide små stykker af og få ned i maven som et mellemmåltid, og det laver så en lort. Mm-hmm. Er I gået ud i den store verden? Ja, på en gang ser vi, at den næsten ikke tør gå fremad, at den læner sig frem. Det er lidt farligt. Ja. Valpen stiger på kameraet, fordi at jeg tror, at de synes, at kameraet ligner et stort øje, der kigger på dem. Ikke? Hvad tænker du?
Man må meget, meget gerne, hver eneste gang, hver eneste eftermiddag, hvor de får en af de her lidt mere bløde, tykke ting. Ja, de er ikke rigtig bløde, men som de kan sluge. Det må man meget gerne holde det med hånden, som jeg gør her. Hunden vil se det som om, at jeg holder det med min mund. Og det siger vi, fordi at når jeg samler ting op fra jorden, så bruger jeg mine hænder. Når hunden gør det, så bruger den sin mund. Og derfor så tror den faktisk, at mine hænder er min mund. Så når jeg sidder med noget i hånden, og den spiser af den anden ende, så i dens verden ser det faktisk ud som om, at jeg har noget i min mund, som den godt må tage ved med sin mund. Det er ikke helt naturligt. Altså ude i hundeverdenen, der vil de helst ikke have, at der er nogen, der tager det, de har i deres mund. Fordi så får de jo ikke noget at spise, og så dør de af sult. Så det er sådan ligesom et instinkt at sige fra. Men vi skal faktisk have lært dem det modsatte. Vi skal simpelthen have lært dem, at i vores verden, der deler vi gerne. Den kan godt blive lidt mistænksom i starten og tænke, nu kan den godt finde på måske en dag at enten at trække noget af hånden på mig, kan I se den prøve på det? Det ignorerer jeg bare. Det kunne også være, at den blev bange og gik og tænkte, nej, den har hun. Det må jeg nok hellere være med. Fordi hvis jeg tager ting ud af munden på min bror, så kan han godt finde på at klappe mig ind. Altså, bide mig. Men I skal vende den til det her. Og det betyder, det er altså, at når den er voksen, og der kommer et fremmed barn, eller måske en af jer selv i familien, hen til den, når den har noget i munden, så ved den, at I ikke tager det, men I bare gerne vil holde det sammen med den. Så der får den altså en anden erfaring, end den har i naturen, hvor den vil forsvare det og blive sur og bide ud efter dem, der kommer tæt på. Så lærer den altså at have tillid til, at vi kunne aldrig finde på at tage det. Vi hjælper dig bare med at holde det. Og det gør man altså ved at være forbillede, at vi holder det i hånden, tilbyder vandet det og tillader, at den spiser af det, vi har i hånden. Jeg tror, jeg har sådan et eksempel på to hvalpe, der har fået interesse i det samme stykke. De kan vælge at spise af det, hvis de i fællesskab, hvis de ikke er overdrevet sultne og har mangel på mad, så deler man ofte gerne. Men det kan også være, at man synes, at den er blevet så lækker. Og det er specielt, når der er tykket lidt i den. Så bliver den endnu mere lækker. At man simpelthen ikke vil dele den. Og så er det tilladt i hundeverdenen at knurre og bide hinanden. Og det skal vi så lige have aflært den, når de kommer hjem til jer. At det er ikke nødvendigt at gøre med mennesker. Altså, det var din snorbasse, du puttede ind i munden. Hvad laver du, din lille fjollebolle? Hvad laver du?